kan huske, at jeg mødte ham første gang, var jeg faktisk en smule nervøs for at tale med ham, fordi jeg tænkte, hvad fanden siger man egentlig til sådan et geni? På en eller anden måde, ikke? Altså, hvordan indleder du lige den? Der er en rød tråd i det, jeg laver. Og en af de ting, som jeg altid kigger efter, når jeg starter, det er, at jeg skal vide noget om problemet, jeg løser, eller den virksomhed, jeg starter. Hvis ikke jeg gør det, så er det i udgangspunktet ikke noget for mig. Og hvis jeg så alligevel synes, problemet i sig selv er spændende at løse, så er det kun et spørgsmål om at finde de rigtige mennesker, som er rigtig dygtige inden for det felt. Altså for eksempel, så er jeg lige trådt ind i en ny virksomhed. Kan vi høre det nu, Philip? Ja, prøv at sige noget. Ja, jeg kan sagtens gøre noget. Ja, det er meget bedre. Hold da op, du må sidde på en fiber. Sidde på en fiber? Det er jo også ud fra et branding-perspektiv, der er ret interessant, det der sker lige nu. Så de har bare under corona og efterfølgende, nok i højere grad efterfølgende, den store strømkrise, der var for 1,5 år siden, der var de bare hurtige til at se, det må vi kunne gøre noget ved. Og det er jo sådan en typisk kringlet hjerne, der siger, det der vil jeg sgu ikke finde mig i, priserne er for høje, jeg ved ikke, hvornår jeg skal oplade min bil, det må der være et svar på. Der var timing i det, de er dygtige, dedikerede og så sindssygt idealistiske omkring deres mål om, at alle danskere skal kunne aflæse strøm. Og derfor er de også et eksempel på, sådan nogle mennesker vil jeg gerne hjælpe. Jeg ved ingenting om energi, men til gengæld ved jeg, at energi er det samme ud af stikkontakterne, uanset hvilken elprovider eller hvilket elselskab man har. Så der handler det om branding. Og lige præcis branding, det er noget af det, som for mig er kernen i alt mit arbejde. Men det skal helst lægge ind på dit bord, Philip. Det er noget andet, og jeg tager os af. Så vi fortæller ikke, hvad der sker. Så du kan trykke roligt lidt sov. Det er fedt, når det er Philip, der skal udvikle det. Du skal ikke tilføje det her. Du skal lige med. Jeg hedder Anne, og det her er Philip. Og sammen har vi virksomheden Min Strøm, hvor vi prøver at gøre det nemt for danske elforbrugere at følge elpriser og forbrug og optimere deres energi bedst muligt. Vi mødte Werner, fordi at, han gik og legede med tanken om at lave et elselskab. Og så på en eller anden måde havde han fået nys om os. Og så rakte han ud på LinkedIn, og jeg tænkte, hvem i alverden er det? Ham har jeg aldrig hørt om før. Indtil jeg så, at der stod billig på, og vi bruger selv billig, sjovt nok, og jeg synes, det er genialt. Så jeg tænkte, hold da, okay, det er ham. Vores første indtryk af Werner var jo baseret på en LinkedIn-besked. Men lige den her besked var anderledes, fordi at der var emojis over det hele. Ja, der var emojis over det hele. Hvilket vi også virkelig godt kan lide. Man kunne bare mærke på Werner, han var mega interesseret. Han var så nysgerrig og komplimenterede os, fordi vi havde gjort allerede. Og den måde, han talte om tingene, matchede bare så godt med den måde, vi også arbejder på og tænker. Så allerede der var vi sådan, okay, ham bliver vi nødt til at snakke med. Og så arrangerede vi et hurtigt online møde, som pludselig udviklede sig til alt muligt andet. Så inviterede han os op til at snakke med ham i sommer. Og så var vi deroppe og snakkede, og så snakkede vi om alt muligt. Ja, så kommer der bare den her helt geniale, skæggede mand frem, der bare har et par gamle sneaks på, og fjeldrevne shorts, og en gammel t-shirt, og bare sådan, hvad så, velkommen, lad os lige sætte os ned her, og lad os hygge os, og sådan, og det var bare. Og hans børn rendte rundt og spiste is. Ja, det var bare mega hyggeligt og mega afslappet, og slet ikke, altså man kunne godt hurtigt, jeg havde i hvert fald hurtigt en fordom om, nu kommer han der og ligner sådan Jesper Buch med slipset helt op i halsen, og meget fin og nystrøget skjorte og sådan noget. Og det var så fedt, for vi er jo også bare kommet i en t-shirt og et par jeans og sådan, men det var også så fedt at mærke, at det var ikke, han skulle ikke sådan spille smart eller sådan flashe noget som helst. Det handlede om, det er os, der sidder her, det er os, der har nogle sjove idéer, nogle skæve hjerner. Måske skal vi gøre noget sammen. Altså, vi kunne have siddet og snakket i rigtig mange timer. Altså, det var kun fordi, at vi sad og blev brændt i solen, og sådan, at vi var nødt til at smutte hjem. Han er så idérig og har en popcornhjerne, hvor det bare siger. Ja, det gør det. Hvor at nogle gange man er sådan helt, gud sig det lige igen, skriv lige ned, fordi det er sådan, det går bare, det går så stærkt. Prøv at tænke, hvis alle danskere var som jer to, så vil vi eddermærke med at have mange gode ting derude, ikke? På alle mulige områder. Altså, jeg synes. Som en af de andre venner, jeg har fået, efter jeg solgte billigt, der møder jeg min kærestes veninde, Isa, og hendes mand, Anders.
og bliver også inviteret med til deres bryllup. Og det er jo et andet eksempel, hvor der er en, der kommer dumpende ind i mit liv ude fra højre, og jeg finder ud af, at han er helt vildt gerne vil starte sin egen virksomhed på det tidspunkt, jeg møder ham, og han sidder inde i Altinget, og der er gået en lille smule corporate i det. Det der med at have venner i ens omgangskreds, som også har det der drive, hvor man hver gang man ser et problem, skal man starte en virksomhed, og det er bare Anders og mig i nødskal. Der er Anders en ven på en anden måde end for eksempel Michael. Michael er på et meget følelsesmæssigt plan, hvor Anders det er mere sådan min iværksætterven, hvor at jeg kan se, at vi inspirerer hinanden, og hvor jeg går meget op i branding, går Anders sindssygt meget op i salg, og sådan, vi skal bare nå så og så meget salg. Så han er sådan lidt mere fra den gamle skole, og kommer også ud af militæret, så han er sådan lidt mere dang, og han er pissdygtig til det. Så der er han en mand, hvor jeg virkelig kan beundre den der sætte ting i kasser, for sådan er det med salg. Man bliver nødt til at eksekvere på de samme ting, og der er han bare 100 meter mester i det. Jeg havde læst om Werner, før jeg mødte ham første gang. Det var angående Billy, hans regnskabsprogram. Han havde kastet sig ud i et eller andet kæmpe univers af mastodonter inden for regnskabsverdenen og bygget et lille software-system, som skulle gå ind og udkonkurrere dem alle sammen. Og alle sagde, at det var en umulig opgave. Men han blev ved med at være der. Vokset. Næste indlæg. Og det fulgte jeg selvfølgelig. Og jeg kan huske, at jeg mødte ham første gang, var jeg faktisk en smule nervøs for at tale med ham, fordi jeg tænkte, hvad fanden siger man egentlig til sådan et geni? På en eller anden måde, ikke? Altså, hvordan indleder du lige den? Den gode idé er jo den, som alle søger efter. Men for mig, som har startet mere end 20 virksomheder og solgt masse virksomheder, der er det ikke så meget ideen, der afgør, om man får succes. Det er i virkeligheden bare eksekveringen. Det er meget vigtigt spørgsmål til en selv at sige, hvordan kan jeg ligesom folde min idérigdom ud, og hvis man er iværksætter, så det her med at kommercialisere det hele tiden. Så en ting er, at kerneideen kan være rigtig god, men i morgen så skal du måske have en god idé til en markedsføringskampagne, eller hvordan er det en god idé at få hyret de rigtige mennesker ind til virksomheden. Så den gode idé er i virkeligheden for mig et udtryk for kreativitet. Så hvordan er du kreativ i alle de problemer, du tilgår igennem livet? Lad nu være at prøve at blive bedre til noget af det, du er dårlig til. Start med at blive virkelig god til det, du allerede er god til i forvejen. På et eller andet tidspunkt i livet, og det kan godt være, at det først kommer efter folkeskolen, der bliver man også nødt til lige at stoppe op og sige, okay, hvad er det, jeg virkelig trives i? Hvor er det, jeg samler min energi op? Og hvor er det, og det kan måske lyde kontroversielt, hvor er det, jeg er bedre end andre? Og i Danmark er man sådan lidt, rolig, vi er alle sammen ens, så vi har de samme forudsætninger. Hvilket jo er en stor, tyk, fed løgn. Vi er ikke ens. Der er nogen, der er dygtigere til noget andet end andre. Der er nogen, som har trænet mere. Det bruger jeg også rigtig meget over for min søn, som er 8 år gammel. Hvis han kan se, at der er nogen, der er bedre end ham til en eller anden sportsgren. Han gik til fodbold i en kort periode, hvor jeg bare sagde, prøv at høre, du har spillet fodbold i 2 måneder. De har spillet fodbold i 5 år. Men du kan bare lægge 5 år i det, så bliver du lige så god som dem. Men har du interesse for at rende rundt ude på Grønsværen i pis regnvejr? Og det havde han faktisk ikke. Nu spiller han basket, og nu har han spillet basket i 1,5 år. Han er sindssygt god til det. Jo, men jeg har faret banen. Bingo! Skal jeg prøve? Yay! Man kan bare se, at han trives meget bedre inden for den sportsgren. Så det været ærgerligt, hvis han bare prøver at mose sig igennem fodbold og hele tiden være bagud i forhold til alle de andre, fordi de har spillet fodbold hele livet. Men i basket, der har han bare en anden flair for det. Og det er måske i virkeligheden også det, jeg gør, når jeg sammensætter et team. Det er, okay, hvad er det for et talent, jeg har her? Og så virkelig prøve at trække talentet ud, for vi er sådan ligesom lært fra folkeskolen. Vi er lidt ligesom alle andre, og det synes jeg er enormt synd. Så det der med, at man skal dele ud og sætte ord på, hvad det er, man er god til, det synes jeg, man skal gøre meget mere i Danmark.